Velkommen til en ny udsendelse med Aziza. Aziza, hun har været i studiet flere gange og fortalt om både med mavedans og hendes pilotkarriere. Og i dag, der vil hun fortælle noget om den her bog, som hun har skrevet. Er det ikke rigtigt, Aziza? Den har du skrevet Hild Thor og Hild Odin. Ja. Hvad Hild Thor, er det? Hild Odin, hvad går det ud på? Version 2.0. Ja. Ja, det er sådan, verden den er jo fyldt med tilfældigheder. Og for nogle år siden, nærmere bestemt i 2011, der var jeg på vej hjem fra København en aften, og der passerede jo så Odense. Og så vidste jeg, der var open by night inde i Odense, og så tænkte jeg, at jeg smutter lige ind og kigger. Og så var byen jo fyldt med musik og ølbar og hvad der ellers hører til. Så ved en af de her ølbarer, der stod en meget stor mand med en t-shirt på, og den t-shirt havde et billede af Odin, og så står der, Odin styrer stadig, og han var en meget stor mand, så det var meget tydeligt. Og jeg kom så til at snakke med ham, og så spurgte jeg ham ad, om det der var noget, han rent faktisk mente, eller det bare sådan var en t-shirt. Jo, det var noget, han mente ganske alvorligt. Og så viste sig, at han hed Søren Fisker, og er formand for noget, der hedder UIA's Blodlav. Og et blodlav, det er en gruppering, du kan sammenligne det med en menighed. En gruppering af asatroende, som dyrker deres guder i fællesskab. Og i løbet af en 2 timer snak med ham, der fik jeg så fedt snakket mig lov til at komme med til sådan et blod der. Og da jeg så mødte op til det her blod, der spurgte jeg så ham, der var... Du måske lige fortælle, hvad blod er. Ja, et blod, det er så den... Der findes nogle forskellige ritualer inden for asatroen, og blodet, det er det, du kan sammenligne med en almindelig gudstjeneste. Det er noget, man gør et antal gange om året. Nogle gør det 4 gange i forbindelse med jævndøgn og solværv, og nogle gør det på nogle dage, der ligger ind imellem, blandt andet det, vi kalder Valborg Nat, og det, som nogen kender som Køllen Misse, men som også har en anden betydning. Så de der tidspunkter, der ligger ind imellem der, og det, vi kender som Allerhelgenes Nat også, de datoer, der er der også nogen, der holder blod på. Så, og man kan også bare holde et blod, hvis man synes det, ligesom du kan gå i kirke, lige så tit det passer dig, hvis du er medlem. Jeg tror, du kan alligevel. Det kan man godt, ja. Men selve blodet, det er en ceremoni, hvor man starter som regel med at mødes i forholdsvis god tid, lige hilse på hinanden. Og når så det er tid, så starter kultforretteren med at kalde folk sammen, og så laver han det, som jeg på flyverjysk ville kalde en briefing. Nemlig, han fortæller, hvad der skal ske. Kultforretteren kan du sammenligne med en præst, det er ham, der står for ritualet. Og nogle gange er de flere om det. For det er på godt dansk en gudstjeneste. Det er en gudstjeneste, en religion, ja. En gudernes tjeneste. Gudernes tjeneste. Da der altså er flere af dem. Ja. Så starter det med, at når den der briefing har været, så samles man i en kreds, og så lukker kultforretteren kredsen ved at gå rundt om den og påkalde de guder, som blodet skal handle om. Og så laver man det, der hedder skålerunder. Det vil sige, at han siger et eller andet omkring de guddomme, som man har valgt at fokusere på. Og der vælger man nogle gange små elementer fra det skrift, der hedder Havamal. Og Havamal, det er sådan en gammel tekst, det betyder egentlig den højes tale, og den høje er i den sammenhæng her Odin. Og Havamal, det er modsat Bibelen, ikke sådan forbud, påbud, lov og regler. Det er blot en samling af gode råd. Og et af de gode råd, som står i Havamal for eksempel, det er, hvis du forgriber dig på din nabos kone, kan du risikere, at han bliver sur. Der står ikke, du ikke må gøre det, der står blot, det kan ske, han bliver sur, og så kan du få ørerne i maskinen. Yeah. Og sådan er det hele vejen igennem. Der er ingen frelse, der er ingen fortabelse, der er ingen forbud, og der er ingen påbud. Det hele handler om at ligesom være et moralsk menneske og overholde en form for dyder, som man sætter højt, blandt andet det at holde ord og sådan noget. Men når man så har stillet op i den kreds, og han har fortalt det, han vil fortælle, så sender man et horn rundt. Og et horn, det er sådan et her, som man så har fyldt med mjød. Og så siger man så hild den gud, som man, eller de guder, som det er. Og så tager man en slurk af hornet, og så sender man det videre til den næste i rækken. Og mjød, det er sådan en halvstærk honningvin, som svarer lidt til en hedvin, og som er tit og ofte meget sød, og nogle gange krydret med forskellige ting. Men jeg har nogle gange været med til Jels vikingespil, faktisk af og til. Og der hører vi jo alt det der om Thor og Odin og så videre. Også med det her med, hvor der bliver drukket af hornene. Ja. Så det er vikingerne.
Ja, altså i virkeligheden så går asatroen nok tilbage til, måske tilbage til bronzealderen. Mm. Nogle af de symboler, som man stadig bruger, for eksempel solhjulet, som er sådan en rund ring med et kryds ind i midten. Det kender vi blandt andet som helleristning over fra Masse Bakke over på Bornholm og rigtig mange andre steder. Det er et meget almindeligt udbredt symbol. Okay. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde et her i, som jeg kan vise dig. Ja, her har vi et solhjul, der er lavet i ild, for eksempel. Ja. Jeg tror derfor, at det går tilbage til bronzealderens tid. Og der er mange paralleller mellem asatroen og så for eksempel det, vi kender fra Grækenland og det, vi kender fra Rom med gudet Parnasset. Det er nogenlunde de samme funktioner, guderne har. De hedder noget andet, og så alligevel nogle af dem er meget tæt på hinanden. Vi kender guden Hermes, og det har vi en nordisk pendant, der hedder Hermod, så de ligger meget tæt på hinanden. Men så kom jeg så med til det her blod her, og så spurgte jeg, om jeg måtte få lov at fotografere. Og så sagde kultforretteren, at jeg skulle spørge de andre. Og så spurgte jeg dem, hver gang der kom et nyt menneske. Der kom sådan cirka 40-45 stykker, og der var ingen, der sagde nej. Og på den måde blev jeg den første, der fik lov til rent faktisk at fotografere under ritualer. Og det var så blandt andet det, der førte til, at jeg valgte at skrive den her bog. Fordi på et tidspunkt, jeg gjorde det, jeg lavede en lydside også. Jeg havde simpelthen diktafon liggende. Ja. I min lomme, og på et tidspunkt, så havde jeg samlet en masse materiale. Det førte så også til, at jeg fik betegnelsen Hedens Efterretningstjeneste, fordi efterhånden vidste så meget om, hvad der skete i de forskellige blodlag. Ja. Og så synes folk, det er ikke noget, man bare kommer til. Det er ikke noget, man kommer til. Og får lov til at recitere. Nej, det er det ikke. Vidste de godt, du havde sådan en diktafon? Ja, det var efter aftale. Ja. Og det var så også med den aftale, at hvis nogen havde noget, som de ikke ønskede, blev bragt videre, så blev det klippet ud. Ja. Men det var nu ikke de facto noget, der sådan skete særligt tit. En bog på 300 sider, ja, har du skrevet der. Ja. Hvad er det, der får dig til at gå op i det her? Fordi jeg synes, det var så interessant. Det er et stykke levendegjort historie. Og så er der det at sige til det, at der er rigtig mange, der har skrevet om de nordiske guder og om mytologien. Men der er ikke nogen, der har skrevet om de moderne asatroende og hvad de rent faktisk gør. Og mange af de ritualer, som man udfører, de har rødder tilbage i vores egen fortid. En af de ritualer, som man blandt andet bruger, det er det, der hedder knæsætning. Og det havde stor betydning for fortidens mennesker. Knæsætning, det er noget, man gør med børn. Og modsat vores barnedåb, som du kender fra den kristne kirke, så er det ikke noget, man gør med små børn. Man venter til, de er et par år eller deromkring. Og knæsætningen havde meget stor betydning, fordi det var på det tidspunkt, hvor du egentlig blev en juridisk person. Før du var knæsat, der kunne man lægge dig ud, eller sætte dig ud, som det hedder, så blev barnet lagt ud til de vilde dyr og fik lov at gå til. Og det skete, hvis barnet var handicappet, eller hvis det ikke rigtig artede sig, hvis det ikke ligesom udviklede sig på en måde, som man synes var hensigtsmæssig. Og den eneste, der kan knæsætte barnet, det er faren. Og det foregår på den måde, at moren præsenterer det for slægten og faren, og så er det så op til faren, om han vil anerkende det som sit barn. Og i gamle tid, der kunne man også godt knæsætte andre end ens egne børn. Og det har jeg også set praktiseret i nutidens asatro, at man simpelthen adopterer andres børn, hvis man for eksempel kommer sammen med en kvinde, der har et barn i forvejen. Og det er så noget med, at man påkalder de skæbne gudinder, altså Urd, Skuld og Verdante, og Held i kredsen, fordi det er jo de der, der rammer livet ind, kan man sige. Og så aflægger faren og moren en ed på, at de vil tage vare på det her barn så godt, som de nu kan. Og så har man det, der hedder to garanter, som så vil tage vare på barnet, hvis forældrene af en eller anden grund ikke skulle være stand. Det er da godt nok uhyggelige tanker, det der, ikke? At er det ikke helt normalt, så kan man lægge det ud. Og så ja, det gjorde man jo i tidligere tider. Jeg synes, det er meget interessant at forstå, hvad det er for nogle ting, der sker inde i folks hoveder. Og det er også derfor, jeg har skrevet en bog tidligere om mellemøstlig mytologi og de samme ting egentlig omkring Mellemøsten, det interesserer mig ganske enkelt, hvad der får folk til at have gudsforestillinger. Så jeg vil kalde det forskning, det her, på et eller andet plan. Ja. Et andet ritual, som man har, det er det, der hedder et ynglingritual. Det er, hvor barnet overgår fra at være barn til voksen. Ja. Og det er sådan en proces, hvor man skal lære barnet noget om, hvad det egentlig vil sige at være voksen. Det vil sige, at du skal begynde at lære at tage ansvar. Du skal være en, man kan regne med. I gamle tid, der var det jo vigtigt, at samfundet kunne regne med dig. Og at når du lovede et eller andet, eller du var en del af en her, så løb du ikke din vej, så blev du på din post.
Og nu om dagen der sker det på den måde nogle gange, at man laver en portal af grene og kvas, og så binder man legetøj og børnetøj på den der. Og når så barnet er klar til at gå fra barn til voksen, måske skal det løse nogle opgaver inden da, så går det igennem den der portal, og så sætter faren og moren ild på den, og så brænder den ned, og så er der sådan billedligt talt ingen vej tilbage til barndommen. Og så kommer barnet ind i solhjulet, og så har man så et ritual der, hvor barnet måske aflægger nogle løfter om at prøve på at være et godt menneske, et menneske, som man kan have respekt for. Så nogle begreber som ansvarlighed og respekt spiller en rigtig stor rolle, og ordholdenhed, altså det, man vil kalde et godt anstændigt menneske. Ordentlighed. Ja, simpelthen. Ja. Og så har man et ritual, der hedder håndfæstning. Det er et, der svarer til bryllup. Og der bliver man rent bogstaveligt talt, jeg har også billeder af det her i, som du lige kan se. Ja. Der binder man simpelthen deres hænder sammen i forbindelse med ritualet. Og der aflægger man løfte. Der er som regel både en mandlig og en kvindelig kultforretter. Mm-hmm. Og de repræsenterer det mandlige og det kvindelige princip og de mandlige og det kvindelige guddomme. Og der kalder man så guderne til vidne på den her begivenhed, som også foregår inde i en kreds, hvor alle står rundt om, og så står brudeparret og kultforretterne inde i midten. Og der aflægger parret løfter over for hinanden. Det er altså ikke løfter over for guderne, det er løfter over for hinanden. Og der skal man ikke love mere, end man kan holde. Så hvis man ikke lover hinanden evig troskab, så behøver man heller ikke holde det løfte om evig troskab. Så man laver en moden, velovervejet et løfte, som man selv tror på, man kan holde. Og der er så rent faktisk også nogle asatroende, der så har lavet et skilsmisseritual. Og det foregår så på den måde, at man tager det bånd, som de har været bundet sammen med, og så binder man deres hænder sammen igen, men med en passende afstand. Og så aflægger man nu et løfte om at respektere det forhold, man har haft, og samarbejde om de børn, der eventuelt måtte være, og gå fra hinanden på en ordentlig måde. Og så tager kultforretteren økse og hugger det her bånd over, så man sådan symbolsk er adskilt. Det kan man så sige, det er sympatisk, ja, det er det, og det tvinger folk til at tænke over, hvordan de agerer fremover. Og de løfter, man aflægger, i og med, at man tager det med eder og løfter meget alvorligt, så er det altså også noget, som man gør en rigtig stor indsats for at holde. Og det betyder, at skilsmisser tit er mindre blodige og mindre konfliktfyldte, end man ellers kan opleve det. Nu har jeg ikke oplevet så mange skilsmisser i dag, så tro miljø, men jeg har oplevet det enkelt, og der er det gået ganske fredsomligt for sig. Og så kender jeg til en anden en, hvor jeg kender begge parter også, og hvor det også kører på ganske fortrydeligt. Så du har venskaber inden for den her? Ja, selvfølgelig har jeg det. Og du får flere og flere måske? Altså, man kommer til at kende flere og flere? Ja. Men det er vel ikke kun inden for den religion, som vi taler om her? Det er vel... Når du er så nysgerrig, ja, så gælder det vel mange steder, ja, men det er du er rigtigt. I forbindelse med forskellige rigtigt. Mennesker. Ikke? Der men jeg er jo sådan et menneske, der er åben og interesseret. Så hvis nogen fortæller mig et eller andet, så lytter jeg jo med store ører. Og så hvis jeg synes, det lyder interessant, så graver jeg lidt i det. Og en af de grunde til, at jeg synes, det her var udbredt interessant, det er, at det er en del af vores Danmarks historie, som på en eller anden måde lever videre. Og det er også derfor, jeg har valgt at kalde bogen version 2.0, fordi version 1.0, det var den, vi havde for 1000 år siden. Det var version 1.0 af asatroen. Ja. Så har man selvfølgelig gravfærdsritualer, og der har jeg oplevet et, som gjorde rigtig, rigtig, rigtig meget indtryk på mig. Det var en ung mand, som var død i en dykkerulykke op i Norge, som var asatroende. Og han var 21-22 år gammel. Og der er der så en hedens gravplads over i Odense, hvor man har et stort stenskib, bestående af 18 sten, altså ligesom en skibssætning. Ja. Og der står kisten så inde i, og der stod den nærmeste slægt så rundt om ham inde i den her skibssætning, og kultforretteren siger så nogle ting fra Havamal. Det er blandt andet et meget kendt vers, som hedder: Fæ dør, frænder dør, også du skal dø en dag. Et jeg ved, som aldrig dør, dit rygte om et godt du fik. Altså det er sådan virkelig... Det var virkelig voldsomt. Ja, ja. Så stod der cirka 400 mennesker uden for det her stenskib, som var med. Og så på et tidspunkt, så moren til den her dreng, som jo var virkelig, virkelig påvirket af det, hun holdt en tale om den her dreng og hvad hun håbede, der ville ske bagefter. Og der skal man lige være klar over, at der er ingen frelse og der er ingen fortabelse. Men til gengæld er der 9 dødsrige, man kan havne i. Så det dødsrige, man havner i, det afhænger af det liv, man har ført. Og hvis du har været kriger, og det kan godt tænkes i overført betydning. Altså hvis du har kæmpet for en sag, så kan du enten ende hos Odin,
eller hos Freja, fordi Freja, hun tager jo halvdelen af krigerne, og hun vælger først, og så får Odin den anden halvdel. Hvis du har været skjald, der vil vi nok tolke det som i underholdningsbranchen i dag, så kan du havne hos Brage. Og hvis du har været en lidt kedelig person, så havner du hos Hel. Og Hel er ikke et ubehageligt sted, ligesom helvede fra den kristne verden. Altså, helvede er jo nogen opfattet som et meget varmt og ubehageligt sted, hvor man brænder til evig tid. Men Hel, som er navnet både på stedet og på den gudinde, der hersker der, er i virkeligheden bare et rigtig kedeligt sted, hvor det er tåget og gråt og trist. Ja. Så hvis du har været en lidt kedelig person, så havner du et lidt kedeligt sted i efterlivet. Men så til det her ritual. Da så ritualet var færdigt, og de havde båret hans kiste ud til rustvognen, det var som bisættelse, ikke også? Så satte faren der en ordentlig stak øl frem ude på gravpladsen, simpelthen midt på gravpladsen. Og så var der ellers bare gravøl, og de her mennesker fra kirkegården, der var tre mennesker fra kirkegårdspladsen, der sådan stod med hænderne over kors og stod sådan og kiggede rundt omkring. De løb rundt ligesom hovedløse høns, men de kunne jo ikke stoppe 400 mennesker, for det gik jo sådan her. Og alt foregik i god ro og orden. Og så valgte man ligesom bare at sige, nå ja, okay. Og jeg har også oplevet til en anden begravelse, det var så en gammel mand, der blev begravet. Der var regulær gravøl inde på selve gravpladsen, og så var der kaffe og kage, og så havde de bagt en stor kage i form som en torshammer, som de sad og spiste inde på gravpladsen. Så mange af ritualerne, de har hentet, det er det inde i et skib, ikke? Det har de så hentet ud fra de tidligere beretninger, der ligesom har været. Men det er jo ikke, altså du kunne jo blive ved med at fortælle om det her, fordi det er jo virkelig noget, der har taget tid. Det er jo ikke bare noget, man, altså jeg ved godt, det er illustrationer og så videre i. Ja. Men det er, jeg tror, den er på 300 sider. Kan 311 det ikke? 311 sider. Jeg brugte et år lige godt og vel. Jeg havde besluttet mig for, at det her det skulle være et år. Og det er derfor, det også hedder som undertitel Mit år med Asiatron. Ja. Så jeg brugte et år massivt på at tage rundt og besøge alle blodlavne. Og se de forskellige typer af blod. Og se, hvordan de gjorde. Tale med 25 asatroner, som jeg har interviewet omkring deres trosforestillinger om livet og døden og efterlivet og hvordan de ser på gudeverdenen og så videre. Og de 25 interviews er der i, og så er der beskrevet de 25 ritualer, som jeg fik lov til at være med i. Og der var jeg heldig, at der ligesom var lidt af hvert i den her sammenhæng. Er du den eneste, der har ligesom stået bag den her? Ja, det er Eller, altså, jeg tænker på alle de der illustrationer, fotos og så videre. Jeg har lavet stort set 100%. Er det også det, du har lavet? Ja. Altså fotograferet og så videre? Jeg har stort set lavet 100% af billederne til den her bog her. Nogle ganske få af billederne, blandt andet dem fra gravpladsens indvielse, de blev selvfølgelig taget af Søren Fisker, fordi på daværende tidspunkt, der var jeg ikke ligesom inde i billedet. Jeg er rent faktisk indimellem, så bliver jeg inviteret ud og fotograferer til ritualer. Ja. Fordi de ved, at jeg kan gøre det på en måde, så jeg ikke forstyrrer ritualet. Samtlige billeder er lavet uden flash, fordi det var simpelthen betingelsen for at kunne lave det. Ja. Så selvom de er lavet om natten, så er de uden flash. Og det stiller nogle store krav, rent fotomæssigt. Ja. Og det må man så bare håndtere. Så har jeg her en beskrivelse, som du kan se, af de forskellige rituelle genstande, som folk har. Og det er forskellige ting, der betyder noget for folk. Rituelle hammer og økse og kar og så videre, ikke? Ja, lige nøjagtigt. Ja. Det her det er så fra gravpladsen derovre på Fyn. Så det her det er fra indvielsen af gravpladsen. Ja. Og det var så Søren Fisker der var ankermand på det. Odense Kommune derovre, de fik sådan en idé om, at nu skulle man prøve at give plads til anderledes troende, og så var han lynhurtig der. Det her det er så billeder fra mit allerførste blod, som jeg fik lov at fotografere. Og der har man så en krans af lys, som danner et solhjul. Ja. Og der er så nogen, der offrer ting. Det er sådan en ting, man gør i forbindelse med ritualet, også i forbindelse med blodet. Der offrer man, fordi blod det betyder egentlig offring. Og der kan man enten ofre mjød ved at hælde det ud på jorden, eller man kan ofre ting ved at lægge det ind i bålet. Og så kan man også lave det, der hedder en edsaflæggelse. Hvis man nu for eksempel har besluttet sig for, at man godt vil tabe 15 kilo, så er det ligesom om, det er lidt nemmere at holde fast i sin beslutning, hvis man har stået med edsringen sammen med kuldforretteren, og så... Det kunne godt være, at jeg skulle prøve det. Og så lad 45 mennesker høre på det. Ja. Så det er ligesom om, så er der lidt mange, der lytter på. Forpligtelse til at overholde. Simpelthen. Ja.
Så det der med at overholde de ting, man har lovet, det er simpelthen vigtigt. Og det er et hjælpemiddel, som man bruger. Der har vi så fra bryllup. Der kan du se her. Ja. Det er en af de ting, som man gør i forbindelse med bryllup. Det er, at man laver sådan en her af tre stammer. Ja. Ja. Og så går man ind af hver sin åbning, og så går man ud af den fælles. Og der sætter man så også ild på den bagefter. Og der kan man sætte gamle kærestebreve på, eller hvad det nu skal være. Og så brænder man det af, sådan, ligesom med yndlingeritualet, så er der ligesom ingen vej tilbage. Man har brændt sin fortid, brændt sin bror tilbage til fortiden. Så der er sådan hvor udbredt er det her i Danmark? Det er meget udbredt. Det er meget mere udbredt, end du regner med. Ja. Jeg vil tro, der er minimum 10.000 mennesker. Er det sådan noget tysk-tysk? Man hører ikke så meget om det. Nej, og det er så fordi, man har en holdning om, at man ikke missionerer. Og det er svært at finde de asatroende. Jeg fandt kun Søren Fisker der ved et tilfælde. Fordi jeg mødte ham derovre. Og man går ikke... se her, kan du se også, de er gået hen over sådan en stenbro. Ja. Det er også en del af et vielsesritual. Ja. Der bliver alle gæsterne bedt om at tage en sten med. Ja. Og den lægger man så på en lang stribe. Og så efter de har gået igennem den her portal, så går de hen over den her stenbro. Og så bliver folk bedt om at tage deres sten bagefter, og så tage den med hjem, eller kaste den ud i Storebælt, eller hvor de nu gør af den. Ideen er, at man ikke skal kunne reetablere broen, og at der dermed ikke er nogen vej tilbage. Så det er sådan meget, der er meget symbolik i det, meget smukke ritualer. Nå, det er ikke noget sådan, der er hårdt at opleve noget af det. Nej, det er det ikke. Hverken begravelse, eller jeg forstår, hvis det er grav eller så videre, så er det vel heller ikke så trist med sådan en begravelse. Nej, her kan jeg vise dig et eksempel på det der med at tage billeder under håbløse lysforhold. Ja. Det her, det var et blot i en gruppe, der hedder Hefendur, hvor han påkalder guderne med en fakkel i hver hånd. Og det her billede, det er jo sådan en lucky shot, ikke også? Fordi det burde ikke kunne lade sig gøre at tage knivskarpe billeder under sådan nogle forhold. Nej. Men det gør det så nogle gange. Okay. Jamen... det har da i hvert fald været interessant at høre om det her. Ja. Og jeg må nok sige, at det, at man kan gå i gang med sådan noget, altså det må, som du selv siger, være på grund af, at man har sådan en stærkt indbygget nysgerrighed i sig. Fordi da du mødte ham der tilfældigt der med den store t-shirt der, det var også din nysgerrighed, du skulle høre om det. Selvfølgelig var det noget. Ja. Jeg tror, vi har ham om for et eller andet sted. Ja. Ja, vi har ham her. Der er han. Ja. Ja, men og så, jeg har altid interesseret mig for historie og arkeologi, og har været læst skalk og alt, hvad jeg kunne komme i nærheden af, af den slags litteratur der om nye udgravninger og nye ting, der sker. Så det var meget naturligt for mig, og man kan sige, vores egen... Jeg har tidligere arbejdet, som sagt, med mellemøstlige mytologi, men vores egen mytologi er jo det lidt nærmere liggende, og når man så støder på nogle mennesker, som samler vores egen mytologi op efter de der 1000 år kristendom, så synes jeg, at det næsten ikke kan undgås at opleve som interessant, hvad det er for nogle tanker, der får mennesker til at samle en gammel religion op på den måde der. Det er du ret i. Så her har vi og så der har vi så solhjulet, og jeg tror nok, de fleste de har set det før et eller andet sted, ikke? Ja. Det er meget udbredt. Meget udbredt. Det findes på mange runesten rundt omkring, og på mange gamle bronzealdersten fra før runernes tid. Så det er en meget udbredt. Det er jo også en kendt sten, det her, ikke? Sådan umiddelbart. Den der sten, den står oppe ved Bække. Den står oppe på kirkegården, eller lige uden for kirkegården i Bække. Det tror jeg, at mange seere har måske observeret, enten på billedet eller, eller deroppe. Ja. Altså, der står jo hundredvis af runesten i Danmark, og det står tit upåagtet. Ja. Desværre, at man ikke skynder lidt mere på det. Ja. Og det, der er endnu mere beklageligt, det er, når nogen så ødelægger nogle af de der fortidsminder, fordi de kan jo altså ikke sådan lige genskabes igen. Det kan de ikke. Når man først har ødelagt dem. Og så er det et fint stikordsregister bagved, så altså, bogen er skrevet for folk, som ikke har viden om asatroen i forvejen. Ja. Jeg har taget udgangspunkt i min egen totale mangel på viden, da jeg mødte de her mennesker, og så prøvede at ligesom bringe det videre på en måde, sådan at man ikke behøver at have nogen forudsætninger, hverken viden om mytologi eller noget som helst. Og det er ham, det er Søren Fisker, det er? Det er Søren Fisker, som er i gangsætteren af det hele. Og han er nu med i bestyrelsen for den forening, der hedder Foran Sider, som er den landsdækkende forening for asatroende. Der er omkring 600 medlemmer, men der er langt, langt, langt flere asatroende, som ikke er medlemmer, og som kun er medlemmer af blod lav rundt omkring, og der er endnu flere, som bare bloder i al stilhed for sig selv. Jeg kan fortælle dig som en lille sjov historie. Jeg var ude ved den sten, der hedder Tirslundstenen, der ligger ude ved Holsted for mange år tilbage,
Og der havde jeg været ude og undervise i Vejen, hvor jeg underviser i mavedans. Og så var jeg på vej tilbage til Jels, hvor jeg bor. Og så tænkte jeg, nu kører jeg lige forbi, fordi det var en rigtig flot aften. Og det var så sandsynligvis omkring solværv, det har det jo været. Så tænkte jeg, at jeg kører forbi der. Så var der rent faktisk en mand, der stod mutters alene for sig selv derude og holdt et lille blod. Så jeg satte mig lige så stille og roligt ned og, og lod ham blote færdig. Og det var det mindst 10 år siden, altså længe før, at den her bog blev skrevet. Så de findes rundt omkring. De lever stille. Stille og skjult. Aziza, ja. Hvis nu nogen af seerne skulle have interesse i, efter at have hørt om dig her, og det du har lavet her i den bog, ja. Så kan vi da sige, at de kan henvende sig til TV Alt om lokal TV. Ja, det kan de. Og så skal vi nok guide dem videre, hvis eller det er. Skrive en e-mail til mig på den ganske enkle mailadresse, der hedder mavedans@hotmail.com. Ja. Selvom det ikke har decideret noget primært med mavedans at gøre det her. Ja. Så det, og det har ikke heller ikke noget med Azizas fortid eller fortid nutid med pilotuddannelsen at gøre. Men det her, det i hvert fald viser, at du har fingrene i alt, vil jeg sige. Ikke alt, men de ting, som jeg synes er interessant. Ja. Og hvad er ikke interessant i dine øjne, det er meget, meget svært at finde noget, tror jeg. Aziza, mange tak, fordi du kom. Velbekomme. Og endnu en gang tak for din store inspiration til seerne og vi andre om, hvad det er, der ligger i sådan en kultur som den her. Det er vores egen kultur. Vores egen kultur, ja. Tak skal du have. Velbekomme. Og tak for denne gang. Vi ses næste gang med et nyt emne.